den her forestilling handler om en digter, der møder en operasangerinde. Operasangerinden er Isabel Piganiol, som jeg spiller sammen med. Og i denne her handling her, viser man så dels, hvordan operasangerinden udvikler sig som operasanger, og desuden fortæller også en del om hendes liv. Jeg spiller her rollen som operasangeren, der har haft en ret stor karriere, men ikke har været særlig heldig i sit privatliv. Ligesådan bliver digteren også, hvad skal vi sige, belyst via digtene. Jeg satte mig uden videre alt for tæt ved din højre skulder, følte din kropsvarme. Du smilede til mig, sagde de til mig. Efter det spilfægteri mand-kvinde blev vi dus. Jeg har altid ønsket at arbejde med musikforestillinger. Og da jeg inden for de sidste par år er begyndt at skrive digte, synes jeg, at det kunne være sjovt at prøve en ny genre, som jeg i de mange år, jeg har lavet teater, ikke har set. Nemlig poesi og musik, og så en dramatisk handling. Hvis jeg havde vinger, ville jeg plukke roser og lægge dem på din trappestrin helt op til himlen. Du ville åbne din dør. Jeg ville åbne min dør. Din seng ville være dækket af kronblade. Min seng ville være dækket af kronblade. Dine læbers farve. Mine læbers farve. Selvom du fra tid til anden føler dig alene i dit univers, er du aldrig alene i mit univers. Shh. Sig ikke noget. Lån mig din tunge. Så det vil sige, at jeg havde digtene, men så ville jeg prøve at skildre den, hvad skal vi sige, den glæde, der er ved poesien, samtidig med, at hvad er det, der sker, når to ensomme mennesker mødes? Jeg er ked af det, fordi jeg er alene. De behøver bare at se på parren rundt omkring. Der er altid en, der helliger sig de andre, eller en, der er offer. Goddag, min egen. Hvordan har du det? Tak. Alt for godt. Hvor ser du strålende ud, og de lyse kjole er smuk og blå. Blå som dine øjne. Jeg får lyst til at bortføre dig. Sætte dig op på mit hvide garter og ride ud i uendeligheden. Hvor kys på dine øjne vil slukke min tørst. Dine blå øjne, der er dybe som en forhekset brønd og strålende som en polarnat. Du er gal. Jeg ville gerne se Paris med dig. Hvorfor ikke? Jeg har en koncert om 2 måneder. Jeg kan blive der nogle dage. Per feminin intuition har jeg foreslået nogle få ændringer hist og her, og så har jeg selvfølgelig tilføjet min egen musik, eller den musik, som jeg brænder for, og som jeg synger. Oprindeligt ville vi bare vise stadier på operasangerindens vej, hvor hun sang svære og svære ting. Men det synes Isabel lige pludselig ikke var nogen god idé. Og så i det forløb, der var i selve teksten, gjorde vi det, at når der var en bestemt stemning, så fandt vi ud af, at der skulle vi så synge, eller Isabel skulle så synge, det uddrag fra den og den opera.
i de situationer, hvor der så har kunne være mulighed for det, har vi så lagt ind nogle, ja, som sagt, nogle operaarier eller en Strauss-sang, som jo faktisk er en lied, det er jo ikke en operaarie. Og plus en Pierre Dørve-sang, ja. som så gør, at vi kommer sammen i et moment i historien. Vil du læse sammen med mig? Ja, gerne. Dine læber hvisker i mit øre. Min musik er kærlighed. Hvem betaler min kiste, når jeg dør af kærlighed? Hvorfor ikke leve og elske? Han var ved at gå bagover, da jeg sagde, jamen nu laver vi den her forestilling. Det er en romantisk forestilling. Vi skal have en evergreen. Det, sagde han, som den kendte komponist, det kan jeg ikke. Og han måtte lave tre forsøg, før det lykkedes. Og nu er vi alle sammen glade og føler, at Pierre Dørve for første gang i sit liv har lavet en evergreen. Det skal man jo ikke kæmpe sig af. Dine læber visker i mit øre. Min musik er livet. Hvem betaler min kiste, når jeg dør af kærlighed? Hvorfor ikke leve og elske? Isabella er jo halvt fransk, og jeg er jo frankofil, så vi har jo et eller andet sted franske musicals siddende i os, og der er sådan en lille smule duft af fransk sentimentalitet hele vejen igennem i forestillingen, og i særdeleshed i den evergreen. Dine læber visker i mit øre. Min musik er kvinde. Hvem betaler min kiste, når jeg dør af kærlighed? Hvorfor ikke leve og elske? Dine læber visker i mit øre. Min musik er kærlighed. Hvem betaler min kiste, når jeg dør af kærlighed? Hvorfor ikke lide?